For at bruge en notesbog i OneNote effektivt, skal du altså bruge det fulde program af OneNote, og ikke en online udgave af OneNote. Og derfor kan det være rigtig rart at have en genvej til OneNote-programmet her på dit skrivebord, hernede på proceslinjen. Så det vil jeg oprette nu, og det kan man sikkert gøre på mange måder. Jeg vælger at gå ind i den her Tiles-menu og søge på OneNote. Og det er allerede dukket op her. Den har fundet noget, der hedder OneNote 2013. Jeg højreklikker på det og vælger fastgør til proceslinjen. Så går jeg tilbage til skrivebordet. Og nu er der altså kommet en genvej her til OneNote-programmet. Og når jeg klikker på den genvej, dropper jeg ind i den notesbog, jeg var i gang med at skrive i, og kan skrive videre der. Indsætte billeder, indsætte links. Jeg kan også vælge at bladre til en anden notesbog, hvis det er et andet hold, som jeg er ved at forberede mig til.